Yes. Jeg skal tale lidt om forretningsbreve og formalia på engelsk, og når man laver de her handelskorrespondancer, hvordan man skal opstille de her forretningsbreve. Først og fremmest så indholdet, det skal bestå af et brevhoved, så skal der være en reference og en dato, der skal være en modtageradresse og indledende hilsen, overskrift og brevtekst, og så afsluttende hilsen, afsender og underskrift til sidst, og til allersidst bilag og eventuelle kopier. Og hvis vi starter med brevhovedet, så er det vigtigt, at man sørger for at få alle de personlige detaljer med. Det vil sige, at man skal have navn og adresse, og eventuelt telefonnummer og logo og sådan nogle ting. Altså alle de her, hvad skal man sige, personlige detaljer skal ligesom indgå i brevhovedet, så man kan se, hvem man har med at gøre. Og så har vi reference og dato. Her er det vigtigt at få et eventuelt sagsnummer eller et ordrenummer ind, så modtageren hurtigt kan se, hvad det drejer sig om. Derudover så skrives måneder helt ud, når det altså, og hvis det er en britisk modtager, så skal det være dag før måned, og hvis det er en amerikansk modtager, så skal det være måned før dag. Ja, og så har vi modtageradresse. Modtageradresse, der skal oplysningerne om modtageren selvfølgelig være, og det er så firmanavn først, og så er det afdeling efterfølgende og adresse til sidst. Så det er sådan, ja, meget basalt, kan man sige, informationer om modtagerens adresse og modtageren. Så har vi den indledende hilsen, og det er også bliver nævnt i den video vi så, at det er den her, det er ligesom den første henvendelse man laver, som det handler om at give et godt indtryk, i og med det er det første indtryk modtageren får af afsenderen. Så det handler om også at være formel i hvad skal man sige, i korrekt form. Så hvis man ikke har en specifik modtager, så skal man starte med at sige Dear Sirs. Så frem man har en bestemt person og specifik modtager, men man ikke kender kønnet eller navnet, så kan man bruge Dear Sir eller Dear Madame, alt afhængig af om det han eller hun køn selvfølgelig. Og så hvis man har en bestemt person med et kendt navn, så kan man sige Dear Mester og så efternavnet, eller Dear Mrs. og efternavnet, alt afhængig af om det er en mand eller dame. Og det, hvis det er formelt, så bruger man efternavn. Hvis det er uformelt, så bruger man fornavn i stedet for efternavn. Eller i hvert fald hvis det er mere uformelt, så bruger man fornavn i stedet for efternavn. En mand får altid titlen mester, når det er man laver de her indledende hilsener, mens kvinder, deres titel er ligesom, hvad skal man sige, den er baseret på deres status på en eller anden måde, eller deres titel i livet. Altså det er alt afhængigt af om de er gifte, eller om de er gift eller ej. Hvis de er gift, så hedder det Mrs. Eller hvad hedder det? Det hedder Mrs. hvis de ikke er gift. Og Mrs. kan også bruges, hvis man er i tvivl, så er det ligesom den sikre, hvad skal man sige, det sikre bud. Og så har vi overskriften og brevteksten. Overskriften den skal være klar, kort og præcis, så den ikke kan misforstås. Og sådan ligesom giver et overblik over, hvad det er, det handler om. Og det må gerne være fremhævet, eventuelt med fed skrift, så man kan se, hvad det er, det drejer sig om, når man modtager det her brev. Så er der selve brevteksten, og der skal være en indledning, faktadel, konklusion og afslutning. Og indledningen skal ligesom indeholde årsagen til henvendelsen, mens faktadelen skal indeholde, hvad henvendelsen drejer sig om. Konklusionen der skal ligesom gå ud på, hvad der skal ske nu, ikke? Og så skal afslutningen ligge op til, at man fortsætter kontakten, så den skal så være på en eller anden måde indbydende til, at man kan få et svar tilbage også. Så er der den afsluttende hilsen. Den skal stemme overens med den indledende hilsen, altså i forhold til, om man bruger det her specifik modtager, eller om man bruger bestemt modtager, eller i forhold til, om man bruger en specifik modtager eller ej. Og så er de så opstillet her de forskellige, de forskellige afsluttende hilsener, man bruger, alt afhængig af, om det er en specifik modtager eller ej. Og man kan så sige, hvis det ikke er en specifik modtager, så er det yours faithfully. Hvis det er en bestemt person med en ukendt navn og køn, så er det også yours faithfully. Men hvis det er en bestemt person med kendt navn, så er det yours sincerely. Og hvis det er en bestemt person med kendt navn, men det er uformelt, altså vi så her før, hvor man brugte fornavn i stedet for efternavn, så er det best regards. Og så har vi afsender og underskrift, og
her er altså rækkefølgen, som er ret vigtigt at lægge mærke til blandt andet, fordi virksomhedens navn skal stå øverst. Efterfølgende så skal afsenderens navn og underskrift komme, og til sidst kommer afsenderens funktion i virksomheden så. Ja. Og til sidst så har vi så bilag og kopier. Og man skriver så, hvis man har nogle bilag, som hører med til mailen eller til brevet, så skriver man ENC eller ENC eller ENCS, og det står for enclosure eller enclosures, alt afhængig af om der er et enkelt bilag eller flere bilag. Og copy, altså kopier eller copies, angiver så om brevet er blevet sendt til andre. Og hvis man sender en mail, så optræder det her copy som CC i afsenderfeltet, hvor man så kan se, at der er flere forskellige modtagere. Men i et brev, så skriver man typisk copy, og hvem det er også blevet sendt til. Ja, det var det hele.